Her vil jeg lige gennemgå, hvorledes at vi bruger og benytter en kontoplan og en konteringsvejledning. Alle virksomheder opretter en kontoplan, i det er meget nemmere at skal indtaste et kontonummer, i stedet for at man skulle skrive teksten, altså kontonavnet, varesalg, hver gang man konterede arten varesalg. Kontoplanen er opbygget på den måde, at man for en handels- og servicevirksomhed opretter en konto for hver type aktivitet, man har. Som det kan ses, er kontonummerne enten 4-cifrede, eller de er 5-cifrede, eller de er 6-cifrede. De 4-cifrede numre hører til i resultatopgørelsen. Herover kan du se, at resultatopgørelsen, som den er vist med toerhatten her, er de konti, som ligger inden for det her område. Resultatopgørelsen er jo en af den, der viser aktiviteterne, nemlig indtægter, som står i kredit, og omkostninger, som står i debet. Altså har en saldo i debet. Det er noget, vi har defineret i forbindelse med, at vi bruger det dobbeltbogholderingsprincip, altså at indtægter i resultatopgørelsen har en saldo i kredit, og derfor krediteres. Når de krediteres, så gøres saldoen større, og når de debiteres, så gøres saldoen mindre. På samme måde så er omkostninger, som man kan se her, hvor der står saldo, det er den saldo, der normalt er på den konto. Så når saldoen står i debet, det gør den på omkostninger i resultatopgørelsen, og den gør større ved at debitere og mindre ved at kreditere. På samme måde er min 5-cifrede nummer, dem der hedder 12, der starter med 12, 11 eller 12, hører til som mine aktiver. Det er faktisk sådan, at dem der hedder 11 er anlægsaktiver, dem der starter med 12 er omsætningsaktiver, og her kan vi se, at vi ikke kan sige, at de har en saldo i debit eller kredit. Her har vi nemlig, at både biler og akkumulerede afskrivninger på biler er et aktiv. Aktiver har normalt en saldo i debit, men i det her tilfælde har vi en hjælpekonto til biler, nemlig den, der hedder akkumulerede afskrivninger på biler. Akkumulerede afskrivninger bruges jo til at nedskrive den oprindelige anskaffelsesværdi på mine biler. Så derfor er konti hvor de ligger lige efter hinanden i det sidste løbenummer, altså 11120 og 11121, så vil 11121 typisk være en hjælpekonto til den første konto, eller den kan også bruges til at specificere. Så jeg vil nærmere gennemgå biler og akkumulerede afskrivninger på biler under afsnittet afskrivninger. Men grundlæggende er mine aktiver nogen, der står i debit og gør større ved at debitere. Det er nemlig det, som virksomheden ejer eller har. Og mine passiver, som starter med 13 eller 14, passiverne er enten, hvis de står i gruppe 13, så er det egenkapital, og hvis de står i gruppe 14, så er det fremmedkapital. Udover det, så kan I se, at der er en separat farve i forhold til de øvrige, og den indikerer, at det er henholdsvis langfristet gæld, hvis det er et langfristet lån, og den øvrige gæld er kortfristet, det vil sige, at den forfalder under 1 år. Men vores kontoplan er altså de 4-cifrede er resultatopgørelse, de 5-cifrede er balance, hvoraf at 11 og 12 er aktiver, 13 og 14 er passiver, 11 er yderligere anlægsaktiver, og 12 er omsætningsaktiver, 13 er egenkapital, og 14 er fremmedkapital. Det er kontiene i min hovedkontoplan. Herover til venstre har jeg en kontogruppe. Den bruger jeg, når jeg opstiller mit regnskab i beretningsform i stedet for i kontoform.
Når jeg opstiller det i beretningsform, så vil jeg gerne have min nettoomsætning. Nettoomsætning er altså min varesalg. Vi vælger her at have en meget simplificeret kontoplan, det vil sige, at vi har kun én konto til varesalg. Dem, der starter med 2, er vareforbrug, og dem, der starter med 3, altså 31 til 3900, er andre eksterne omkostninger. På samme måde, dem, der starter med 4, er personalomkostninger, 5 er afskrivninger, 6 er renteindtægter og 7 er renteomkostninger. Den kontogruppe her bruger jeg, når jeg så opstiller mit regnskab i beretningsform. Det vender jeg tilbage til lidt senere. På samme måde har jeg nogle kontogrupper, anlægsaktiver, omsætningsaktiver, som vi gennemfører egenkapital og fremmedkapital. Og som man kan se hernede, så er 14.1, det er langfristet gæld, og 14.2, det er kortfristet gæld. De to konti, resultatopgørelse og balance, er nogle, man bruger i forbindelse med, at man afslutter årets resultat. Det er jo således, at når jeg afslutter min resultatopgørelse, som gælder for en periode, typisk et år, så nulstiller jeg alle saldi, og der kan jeg bruge min resultatopgørelsessaldo eller til at nulstille dem på. Det vil sige, at har vi en saldo på 100.000 i kredit på varesalg, så vil jeg debitere varesalg og kreditere min resultatopgørelse. Så i sidste ende er saldoen på resultatopgørelse lige med årets overskud. Det overfører jeg så efterfølgende til min balance. Det er nemlig noget, der skal overføres til kapitalkontoen, fordi det er ejeren, der skal have overskud eller årets overskud. Den saldo, jeg har, når jeg opgør mit regnskab her, bliver ved årets afslutning overført til kapitalkontoen, og da jeg altid har enten krediteret en konto og debiteret den anden, og vi altid skal kontere det samme beløb i kredit som i debit, så skal min sum her nederst af alle mine transaktioner også balancere, altså min sum af debit og kredit skal være ens. Når jeg har opgjort det og flyttet resultatet over på min kapitalkonto, så vil min balance også stemme, således at summen af mine aktiver og summen af mine passiver vil være lige store. Det skal de være, ellers så har der været en fejl. De øvrige konti, altså de 6-cifrede konti, det er underkonti eller specifikationer til. Som det kan ses herude i siden, så er de konti, der hedder 12210 og så et løbenummer, eller 1221 01 02 og så videre. Det er en specifikation på mine kunder. Det er nemlig en fordel at have en konto per kunde, således at jeg til enhver tid kan opgøre, hvor meget jeg har til gode hos hver enkelt kunde, som har købt varer på kredit. Det er der, jeg bruger konto 122101 ved salg af varer på kredit. Hvis jeg sælger varer kontant, så lægger jeg pengene direkte i kassen. Den specifikation her bruger vi, fordi det er meget nemmere at kan gå ind og se, hvor meget skylder Kusto os, hvor meget skylder Mærne os, hvor meget skylder Sybos osv., som at jeg skulle tage den konto, som de specificerer, nemlig 12210 varedebitor, og som det kan se, står der samlekonto ude for. Og så skulle hen bagefter og finde ud af, at hver enkelt eventuelt postering 1 og 7 og 25, de vedrører Kusto, 2 og 7 og 27, de vedrører Mærna, og 8, 9, 10 og 14, de vedrører Syb. Det kunne være rigtig besværligt at sidde og opgøre. Derfor har jeg et hjælpesystem, nemlig nogle hjælpekonti til min varedebitor. På samme måde har jeg de kunder, eller de leverandører, som jeg køber noget hos, som jeg ikke har betalt endnu, altså mit varekreditor, dem specificerer jeg også, så i stedet for at gå ind og gennemgå konto varekreditor samlekonto og finde ud af, hvor jeg skal betale, når jeg skal udligne, så kan jeg nøjes med at gå ind og kigge på hver enkelt og se, at komponentvirksomheden skylder jeg altså så meget, og
Jette Knudsen skylder jeg så meget. Det er en stor hjælp, når man skal lave sine betalinger. Det er altså underkonti til min samlekonti heroppe. På samme måde har andre kreditorer også en stribe underkonti. Det er den måde, vi bygger det op på. Endvidere kan man jo sige, at varelager samlekonto måske også vil have en underspecifikation på hver enkelt varenummer. Det er altså ikke noget, vi plejer eller vi bruger ret meget, når vi konterer her. Men det er med lidt, når vi skal lave EDB-bogføring. Det var selve kontoplanen og kontorammen, altså de kontogrupper, det hører under. Nu vil jeg lige til sidst specificere den konteringsvejledning, som er indbygget i den her interaktive kontoplan. Når du sidder og konterer herinde i de regneark, så kan du slå om på den, der hedder kontoplan, og så kan du gå herind og så sige, jamen jeg vil gerne, jeg mener, at for eksempel jeg har en regning på noget husleje, hvor skal jeg kontere det? Så kan jeg gå herover og se, jamen passer det, at jeg plejer at debitere lokalomkostninger, og her kan jeg se, at husleje, opvarmning og belysning, vandafgifter osv. er arter, som jeg bogfører på den fælleskonto, som hedder lokalomkostninger. På samme måde kan jeg se, at omkring bilers driftsomkostninger er det benzin, diesel, ejerafgift, bilforsikring osv. Og jeg kan se, at på lønafregning eller på øvrige omkostninger, der er det alle omkostninger, som ikke kan bogføres på en af forangående konti, men som er omkostninger. Og her kan det fx være forsikringspræmier, revisions- og advokathonorar, telefon, telefax, kontorartikler. Det kan også være kontingenter, abonnementer, kopipapirer osv. Jeg synes, at det er en god idé i starten at kigge en hel del i den her konteringsvejledning for at være sikker på, at vi eller at du konterer rigtigt. På samme måde kan jeg herovre under saldo på mit varesalg se, at det er varesalg til salgspris, det er kontantsalg eller det er fakturer til kunder af kreditsalg for varer og tjenesteydelser. Og hvis jeg skal debitere den her konto, så er det for eksempel kreditnotaer til kunder, det kan, som vedrører dekort og returvarer, returemballage eller lignende. På samme måde kan jeg ned under min bank se, at jeg debiterer indbetalinger og eventuelle kassedifferencer for mig i kassen, og jeg krediterer udbetalinger og kassedifferencer for lidt i kassen. Eller på mit varelager kan jeg se, at kontant køb og køb på kredit af handelsvarer, emballage, fragt, told osv. som følger varen, går ind på varelageret, og jeg krediterer det vareforbrug, der har været, som flyttes op på konto 2100, nemlig når det bliver forbrugt, så er det ikke længere på varelageret, og når det bliver forbrugt, det er når det bliver solgt. Men det kan også være en kreditnota fra en leverandør, hvor noget af det, jeg tidligere har købt hjem, enten returneres, eller jeg får et nedslag på den pris, der skal bogføres på mit varelager. Således bruges konteringsvejledningens specifikationer. Det er dem, du også kan finde fra side 332 bag i bogen.